Frankrigs himmel, stærk som få og aldrig svimmel. Jysk er sind, men verdensmand, ingen er så god som han. Det er århundredets måske største sportspersonlighed, mine damer og herrer. Her kommer Bjarne Riis. Jeg er ikke i tvivl om, at dit navn vil stå som den største enkeltpræstation i dansk idrætshistorie nogensinde. Når der er så mange danskere her og udenfor og over det hele, så er det måske dybest set fordi du har vist, at man kan. Hvis man ikke kan flytte bjerge, så kan man besejre dem, hvis man har viljen. Og det er det håb, du skylder os. Det er det håb, vi siger tak for. Naturligvis har jeg ikke taget doping, og jeg tager afstand for alt, hvad det hedder doping. Det ligger klart og fast. Du har aldrig taget doping i din karriere? Nej. Hvis spørgsmål om du er dopet, hvad svarer du så på det? Selvfølgelig er jeg ikke det. Du har aldrig brugt EPO på gevisballaden? Nej, jeg har aldrig brugt EPO, så hold nu op for pokker da. Jeg har aldrig været dopet. Vi rejser, og så klapper han af Bjarne. Det her, ja, det er det, han har stillet vaser frem til i de senere år. Nu putter han blomsten i den. Jeg har taget doping. Jeg har taget EPO. Der har været kortison, og der har været en lille smule væksthormon, men det er ikke noget, jeg har kørt stærkt af. Hvor lang en periode strakte det her så over? Jamen, det har været skal vi sige 93 til 98. Bjarne Riis kommer ud på Musso. Med fuld fart, Bjarne Riis på vej på målstregen, og det bliver Bjarne Riis, der vinder. I dag er du selv ejer af et cykelhold. Er doping også en del af dette cykelhold? Absolut. Altså det er det, vi har kæmpet for i rigtig mange år efterhånden. Og nu har vi endelig fået et system op at stå, som fungerer. Et system i samarbejde med Rasmus Damsgaard, som er unikt i verden, og et system, som aldrig har set før. Og et system, som gør, at rytterne har mulighed for at dope sig, uden at det bliver opdaget. Her har vi Bjarne Riis rundt i svinget op mod mål i en af sine største præstationer. Han gjorde det, som han gjorde i Albi. Men her endnu større. Han kører sig i gul. Han kørte fra dem mere end 25 kilometer alene. Og den ryg, den gør han gul nu. Bjarne Riis vinder af bjergetappen op til Sestriere. Der var kun Coppi og Capuzzi har vundet. Han havde modet, timingen, dristigheden, kræfterne til at gøre det. Men jeg vil så godt sige til, Lars, at jeg har aldrig haft en hæmatokrit på 64, som Chef Dolt han skriver i sin bog. Og jeg har aldrig haft gigt. Jeg synes egentlig, at mit helbred er ganske udmærket i dag. Det fejler ikke noget. Jeg kan stadigvæk træde pedaler, hvis det skal være. Jeg kan nok også sætte dig, hvis det skal være. Jeg har aldrig været stiv af doping. Aldrig. Her kører han frem igen, så let som ingenting. Det er da utroligt. Og han kører selv. Riis angriber den gule trøje angreb. Direkte mod Indurain, der sætter efter ham. Er det en prøve? Ja, det var det. Så kører han igen. Riis alene igen. Han giver det alt. Riis. Virenque følger efter ham. Så kommer Luc Leblanc med en acceleration. Det kan give et hul ned til Miguel Indurain. En farlig vanskeligheder. Olano i vanskeligheder. Han smider dem simpelthen ned som pære fra et træ i efteråret. Han kører sig simpelthen op blandt de allerstørste Riis.
En idrætspræstation, der får alle til at stå op, alle til at klappe. Selv baskerne overgiver sig. Vi gør også kys til Bjarne, kys til Danmark. Det her, det er noget, der vil noget. En vinder, en mester på podiet. Hvis nogen var i tvivl, så kan det da ikke være det mere. Skal du have frataget din titel? Min trøje ligger hjemme i en papkasse i garagen, og I skal være velkommen til at hente den. Den betyder ikke noget for dig i dag? Det betyder ingenting. Hvornår har du fortalt det her til din familie, din kone, dine sønner, din far? I går. Er der iskold, Bjarne Riis? Hvad sagde du? Jamen, altså ikke at jeg har taget doping, fordi det har de sgu godt vidst. Det har ikke været en hemmelighed i vores familie. Inden for unge mennesker, som bliver misbrugere og sådan noget, der bruger man tidligere misbrugere til med ret stor succes. Og det kan være det samme. Det gør sig gældende inden for cykelsporten. Jeg vil sige undskyld. Og alligevel så vil jeg håbe, at I har haft en god oplevelse. Jeg gjorde mit bedste.